Ja, kig i den side. Vi skal kigge i den side. Vi skal kigge i den også selvom der er en vinge og alt muligt. Ja. Nå, du har blå. Ja. Going up, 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 up. Tacking on starboard. Ja, jeg er på. Ja, stadig styrbord. Godt at se, Mathias og Karl lidt point. Ja. Ja, det er for langt frem. Ja. Så vi går bare bak. Ja, ja. Bak. Ja, han skal bare, han skal bare bakke rundt i forhånden, så han kommer så langt fra. Ja. Der er ikke nogen af præstarten, der er det ikke rigtig godt for mig. Hun har bare for meget fart på, hun skal lære bremsen her. Altid jer, der har 20-start på gulbåd. Altid jer, der har 20-start. Jeg er selv på blåbåd. Du har også lavet en fejl. Så gå, altså det er egentlig meget godt, det er bare fuld højde her. Han er foran her, han går her, det er nede igen på. Nej, holder den lige her. Nej, men der er styr på baggrunden her, det styrer på. Nej, det gør hun ikke. Det er fint. Fint, der er ingenting. Hvorfor har de fået lov til at sejle 6 mand? Det har de, særligt. Det er okay. Det er okay. De kan få nogle flere piger, og de der unge piger til at sejle. Det skal være 6 piger. Det er okay. Ja, der var også lige efter overlappen. Kommer langt tilbage. Jeg kan ikke Hey, se! Det er da fordi, du står og holder på den. Prøv på her. Hey. gør dig. Rolig nu, Flok. Ja, lige måde.
Nej, leder man kan. Der kan ske meget. Det er fordelen ved, at de har Mathias med ombord der, og det er, at han er sådan hurtigt til at fikse ting, der er galt, ikke? Ja, de har jo også fikset og de har også en eller anden gasbåd foran med en eller anden herregas. Ja, det er Mathias' marker der, han sejler meget sammen med. Det er hans søster, der vil styre sådan der. De har spurgt der jo. Og det er Mathias, der har lukket med til de her stævner. Jeg synes, det er fint. Så der kommer nogle flere, der sejler. Det er nu bare dem, de gerne vil sejle ting. Det er hyggeligt. Hun har sejlet ret meget. Det er noget, hvor hun kendte Emil. De har vi sejlet sammen og Bliskold og sådan noget. Så hun kendte Emil derfra. Men jeg har også overvejet, at måske vi skal gå over for vores. Ja, men jeg sagde også til hende, altså. Hun skal da sejle med os. Ja, jeg var helt opdaget, da hun var med på en bilsætning. Nej, helt vildt. Altså, som jeg sagde, vi ville selvfølgelig gerne have nogle VSA medarbejdere med ud at sejle. Jeg sagde det også til hende. Ja. Jeg håber egentlig mange også. Men det er sjovt, Jan havde ikke brugt det. Hvor meget vejer hun? Hvad? Hun ser ikke så stor ud. Hvor meget vejer hun? Stor. Vi har nemlig vægtproblemer. Ja. Vi skal have en, der er så stor. Du kan bare gøre noget ved det, ligesom jeg har gjort. Vi andre er på vej. Jeg har tabt 10 kilo. Er det rigtigt? Ja. Jeg skal længere nu. Ja, jeg er kun ved at have et BMI på 25. Det er frygteligt at sige. Nej, det er slet ikke ud af. Jeg er også på vej. Jeg er også efter graviditeten. Jeg vejer mindre, end jeg vejede før min graviditet. Jeg vejer 5 kilo mindre nu allerede, så jeg er også på vej nedad. Men det er stadig ikke nok. Nej. Det er jo... Vi har også haft problemer. Vi havde kriser og nogle andre gode fyre. Der var der lige 3-4 kilo smart. Men det er jo også perfekt. Hvad laver Chris? Han er blevet far. Og så kan han ikke sejle. Nej. Sig lige, at jeg er fra mor, og jeg kan ikke sejle. Sig lige, at det er jo det mor, og det er jo godt sejle. Han skal tage sig sammen. De har også haft en ret hård start. Nå, okay. Hvor gammel er der Sveps? 3-4 måneder. Okay, det er meget nyt så. Ja, det er helt nyt. Ja. Okay, jeg sejlede også, den første Oliver var 5 måneder. Og Christian, altså okay, du tror jeg, altså i gamle dage var det jo fordi han skulle fylde, som jeg husker. Ja. Det tror jeg ikke, han skal så meget mere. Nej. Men jeg tror, de har haft lidt hårdt. Der var vist der kan være meget lidt at være det var. Den tog ikke væk på, så det var den første måned, eller 2 Nej, det er skidt. Det er ikke sjovt. Nej. Det er ikke nej. Som man sagde, det var en helt fornøjelse, da de gav den flaske første gang. Ja. Og så det mindst. Ja. Og sov i 6 timer. Ja. Det var sådan, der gik en måned eller 2 eller noget, før det skete, ikke? Men det kan jeg godt huske, fordi Kirsten vores første. Ja. Jeg tog 4 dage, før mælken blev til. Jo. Vi lå også. Jeg fødte jo der i oktober, og der var heldigvis ikke så mange på hospitalet. Og jeg havde fik kejsersnit, så jeg skulle være der 2 dage. Ja, okay. Men fordi at han netop ikke tog på de første dage, og der var lidt problemer med armen, fordi man sidder med et sår på maven, og så kan den der baby, det er helvede. Det er nok ikke. Det er lidt sværere at amme, ikke? No. Så derfor blev vi der faktisk 5 dage. Også fordi de ikke havde travlt. Jeg tror også, det var mange år siden. Ja. Men det var fordi, de ikke havde travlt. De var sådan, vi må gerne blive, hvis I vil. Jeg var ved at få kugler, vil jeg så sige. Frederik var også ved at få kugler. Han var bare sådan, jeg kan ikke mere. Nej, jeg skal hjem. Jeg var virkelig gerne. Det var lidt sjovt.
Det kan jeg huske. Ja, det er fuldstændig andet. Så må de andre det er så lidt usvart, og det er de sidste kører, der går i. Hold da op, du har mange holdninger. Nej, ja da. Velkommen i klub. Det skal være effektivt. Ja, jeg elsker at være effektiv. Jeg kan godt lide det. Ja. Men det er ikke effektivt. Nej, det er okay. Så vil det selvfølgelig være, når vi har en på begge hold. Men så skulle du også kun have været ompeget på både et, ikke? Eller på første. Nej, det gør ikke noget. Det gør ikke noget, fordi den sidste kugel, det er også fordi det tager tid at få hele kuglen. Ja. Fordi jeg flytter hele kuglen op til mig. Men lige så snart han er i havn, så hælder han jo holdet på. Og så sejler han med over skibsgården. Så er det ja, det er det. Nej, ikke så langt. Nej, nej. Rammer mærkerne. Ja. Ned til mig til en tale, og så skal hun være ekstra forgas. Det kan virkelig være godt. Ja, jamen, hun er fandme til... Jeg står også og bliver lidt lun på hende. Nej. Start med et bihold nu. Det er sjovt, for jeg synes altså, det er helt oplagt. Okay, Jan har selvfølgelig fået ham den anden nye der. Han er også sindssygt sej. Okay. En eller anden, der bare kom ned i klubben. Det var lidt ærgerligt. Jeg var 6 mand den dag. Ja. Og jeg mangler en, der er stabil. Altså nogen, der kigger sådan det. Der er også ting, der er heldigt, det ligger ude i sejl, de her 2 weekend. Simpelthen. Umpire match 2. Det er dobbeltgået på skift. Fordi jeg tror... Vi har match 2 på vej mod mål. Vi har ingen udstående straffe, og lige nu ligger gul foran på skift. Med blå spiller. Nej, jeg skal bare finde ud. Ja, vi hopper nedad. Ja, hvorfor ligger du ikke bare bagved på 4? Effektivitet. Det bliver jeg tænkt jo ind i de andre. Hvorfor skifter de derovre? Ja, så må jeg da se forkert. Ja, skal du derovre? Det kan det godt være. Der er i hvert fald nogen, der skifter, så det tænker jeg. Det er derfor.
Ja, så skal du det. Så var det fordi med altså, vi er enige om, vi er på vej 3 på 4. Ja, hvem skal sidde over? Det er Søren. Nej, nej. Out of office sidde... Nej, de har lige siddet op over, ikke? Youngsters, out of office, momentum og Nyholm. Det stejler. Så det var de der 4 med der, hvad hedder han? Nej, de er heller ikke skiftet. De skal ikke skifte. Der var et eller andet. Det var den der. Nej. Det er til både 4! Ja, den kommer her. Jeg skulle da læse bare skifte. But then take her along because she's on that team. Oh, yeah.